Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Jeg vil træde frem for Guds alter, til Gud min glædes Gud. Vor hjælp er Herrens navn, himlens og jordens skaber. Vi bekender for dig, hellige og almægtige Gud, at vi har syndet så meget i tanke, ord og gerning, og det er vores skyld, vores skyld, vores egen store skyld. Derfor beder vi dig, almægtige Gud, forbarm dig over os, forlad os vores synder og før os i det evige liv. Amen. Miskundhed, tilgivelse og forladelse af vores synder skænker os den almægtige og barmhjertige Herre. Amen. Min redning, i mig til hjælp, frels mig fra løvenskab, fra vildoksens horn. Min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Mit skridt til trods er frelsen mig fjern. Herre, vær mig ikke fjern, min redning, i mig til hjælp, frels mig fra løvenskab, fra vildoksens horn. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kriste eleison, Kriste eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Herren være med eder. Og med din ånd. Lad os alle bede. Almægtige evige Gud, du som lod vor frelser blive menneske og dø på korset, hele menneskeslægten til et forbillede i ydmyghed, giv os af din nåde, nu at følge ham på hans udholdenhedsvej og siden fordel i opstandelsen fra de døde. Ved samme vor Herre Jesus Kristus, din søn, som er dig lever og regerer i Helligåndens enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Lad os alle bede. Almægtige evige Gud, du som lod din enbårne søn forringe sig selv, så at han påtog sig en tjenerskikkelse og blev lydig til døden på korset, giv os nådig, at vi i en ret tro kan holde os til denne vor frelser og efterfølge ham i ydmyghed og lydighed, og så omsider blive salige på samme din elskede søn, vor Herre Jesus Kristus, som er dig lever og lever i Helligåndens enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Epistlen skriver Sankt Paulus apostel til filippenserne. Brødre, det samme sindlag være i eder, som også var i Kristus Jesus. Han, som da han var i Guds skikkelse, ikke holdt det for et rov at være Gud lig, men forringede sig selv, i det han tog en tjener skikkelse på og blev menneskerlig. Og da han i fremtræden fandtes som et menneske, fornedrede han sig selv, så han blev lydig ind til døden, ja korsdøden. Derfor har også Gud højt ophøjet ham og skænket ham det navn, som er over alle navne. For at i Jesu navn hver knæ skal bøje sig i himlen og på jorden og under jorden, og hver tunge skal bekende, at Jesus Kristus er Herre til Gud Faders ære. Guds ske tak og lov. Du holder mig fast om min højre. Du leder mig med dit råd og tager mig siden bort i herlighed. Visselig, Gud er Gud mod Israel, mod dem, der er rene af hjertet. Mine fødder var nær ved at slukke, mine skridt var lige ved at glide. Til over dårerne græmmede jeg mig, jeg så, at det gik de gudløse vel. Min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Mit skrig til trods er frelsen mig fjern.
Min Gud, jeg råber om dagen, du svarer ikke, om natten, men finder ej hvile. Og dog er du den hellige, som troner på Israels lovsange. For dig forlod vores fædre sig, forlod sig, og du friede dem. De råbte til dig og frelses, forlod sig på dig og blev ikke til skamme. Men jeg er en orm og ikke en mand, til spot for mennesker, folk til spil. Alle, der ser mig, håner mig, ringer mund og ryster på hovedet. Han har væltet sin sag på Herren. Han fri ham og frelser ham. Han har jo velbehag i ham. Med skadefryd ser de på mig. Mine klæder deler de mellem sig. Om kjortlen kaster de lod. Frels mig fra løvens væg, fra vildoksens horn. Du har bønhørt mig. I som frygter Herren, pris ham, ær ham al Jakobs æt. Ham skal efterkommerne tjene, om Herren skal tales til slægten, der kommer. De skal forkynde et folk, der fødes, hans retfærd, til han bag ind. Læsning af vor Herres Jesu Kristi lidelseshistorie efter Matthæus. Da de havde hånet Jesus, tog de kappen af ham og gav ham hans egne klæder på. Så førte de ham ud for at korsfeste ham. På vejen derud traf de en mand fra Kyrene, som hed Simon. Ham tvang de til at bære hans kors. Da de kom ud til det sted, der hedder Golgata, det betyder hovedskaldsted, gav de ham vin at drikke, som var blandet med malurt, men da han smagte det, ville han ikke drikke det. Og da de havde korsfæstet ham, delte de hans klæder mellem sig ved at kaste lod om dem. Så satte de sig der og holdt vagt over ham. Over hans hoved havde de anbragt anklagen mod ham, der lød: Det er Jesus, jødernes konge. Sammen med ham blev der korsfæstet to røvere, den ene på hans højre, den anden på hans venstre side. Og de, der gik forbi, spottede ham og rystede på hovedet og sagde: Du, som bryder templet ned og rejser det igen på 3 dage, frels dig selv, hvis du er Guds søn, og stig ned fra korset. Og ypperste præsterne og de skriftkloge og de ældste hånede ham på samme måde og sagde: Andre har han frelst, sig selv kan han ikke frelse. Han er jo Israels konge. Lad ham nu stige ned fra korset, så vil vi tro ham. Han har stolet på Gud. Lad Gud nu udfri ham, hvis han vil vide af ham. Han har jo sagt: Jeg er Guds søn. Og så røverne, der var korsfæstet sammen med ham, hånede ham på samme måde. Men fra den 6. time faldt der mørke over hele jorden indtil den 9. time, og ved den 9. time råbte Jesus med høj røst: Eli, Eli, lema sabachthani. Det betyder: min Gud, hvorfor har du forladt mig? Nogle af dem, som stod der og hørte det, sagde: Han kalder på Elias. Straks løb en af dem hen og tog en svamp og fyldte den med eddike, satte den på en stang og gav ham noget at drikke. Men de andre sagde: Lad os se, om Elias kommer og frelser ham. Men Jesus råbte atter med høj røst og opgav ånden. Og se, forhænget i templet flængedes i 2 dele, fra øverst til nederst, og jorden skælvede, og klipperne revnede, og gravene sprang op, og mange af de hensovede helliges lægemer stod op, og de gik ud af deres grave og kom efter hans opstandelse ind i den hellige by og viste sig for mange. Men da officeren og hans folk, der holdt vagt over Jesus, så jordskælvet og det andet, der skete, blev de rædselsslagne og sagde: Sandelig, han var Guds søn. Der var også mange kvinder, der så til på afstand. De havde fulgt Jesus fra Galilea og sørget for ham.
Blandt dem var Maria Magdalene, Maria Jakobs og Josefs mor og Zebedæusønnernes mor. Lovet være du, Kristne. Jeg tror på én Gud, den almægtige Fader, himlens og jordens, alt synliges og usynliges skaber, og på én Herre, Jesus Kristus, Guds enbårne Søn, som er født af Faderen før alle tider. Gud er Gud, lys er lys, sand Gud er sand Gud, født, ikke skabt, af samme væsen som Faderen, og ved hvem alt er skabt, som for os mennesker og for vores frelse steg ned fra himlene og bekødede Helligånden af Jomfru Maria og blev menneske. Som også blev korsfæstet for os under Pontius Pilatus, blev pint og begravet og opstod på tredje dagen ifølge skrifterne og opfor til himmels, sidder ved Faderens højre hånd og skal komme igen i herlighed for at dømme levende og døde, og der skal ikke være ende på hans rige. Og på Helligånden, som er herre og som levende gør, som udgår fra Faderen og fra Sønnen, som tilbedes og æres til lige med Faderen og Sønnen, som har talt med profeterne. Og på én hellig, almindelig og apostolisk kirke. Jeg bekender én dåb til syndernes forladelse, og forventer de dødes opstandelse og den kommende verdens liv. Amen. Herren være med eder. Og med din ånd. Lad os alle bede. I ukomme, Herre, i din ene hellige, almindelige og apostoliske kirke, du værdiges at skænke hende fred og enhed. Du skærmer og styrer hende ud over hele jordens kreds og her på dette sted, sammen med alle biskopper, vores sognepræst Jens Christian Larsen og enhver rettroende trofast ydmyg bekender af den hellige tro. Derom leder vi. Hør os, kære Herre Gud. I ukomme, Herre, hvor dronning Margrethe, kronprins Frederik, kronprinsesse Marie og hele det kongelige hus. Se i noget til regering og folketing, og alle, som har ansvar og myndighed i stat og kommune, rettede du deres vilje efter, hvad der er godt og velbehageligt for dig. Derom leder vi. Hør os, kære Herre Gud. I ukomme, Herre, dine tjenere og tjenerinder, hvis navne vi nu nævner for dig i stille bøn. Og alle tilstedeværende, hvis tro og andagt du kender, som vil ofre dig dette lovprisningsoffer for sig selv og alle deres egne, for deres sjæles forløsning, for deres håb om frelse og velfærd, og bringe dig de gaver, de har lovet dig, deres evigt levende og sande Gud, og anråbe dig om, at din velsignelse og forbarmende kærlighed aldrig må vige for dagligt liv og virke. Derom beder vi. Hør os, kære Herre Gud. I ukomme, Herre, i din barmhjertighed, alle dem af vores brødre og søstre, som i dette forgængelige liv er i ulykke, sorg, nød, sygdom eller anden modgang. Du lader vores dage henvende i din fred og byder os, at vi er befriet fra den evige fordømmelse og regnet med i dine udvalgtes skarper. Derom beder vi. Hør os, kære Herre Gud. I ukomme, Herre, også dine tjenere og tjenerinder, som er gået forud for os med troens tegn og sover i fredens søvn. Dem, Herre, og alle, som hviler i Kristus, skænke du ved erkvælelsens, lysets og fredens bolig. Derom beder vi. Hør os, kære Herre Gud.
Også os syndere, dine tjenere og tjenerinder, som håber på din mangfoldige barmhjertighed, værdigst du at skænde del af samfund med den salige Johannes Døber, dine hellige apostler og martyrer, samt alle hellige. Til det samfund, vi beder dig skænke os adgang, i det du ikke bedømmer os efter fortjeneste, men rigeligt skænker tilgivelse. Derom beder vi. Hør os, kære Herre Gud. Disse begæringer og bønder, ja hele vort liv, overgiver vi nu i den hellige tjeneste, som Herren Jesus selv indstiftede i den nat, da han blev forrådt, og som vi beder i dag hos os at blive behagelige for dig, Gud Fader, den almægtige. Herre, modtager ofret af vores hænder sit navn til pris og ære, og os og hele sin hellige kirke til gavn og gode. Herre, hør vor bøn. Amen. Spot har ulægeligt knust mit hjerte, jeg bide forgæves på medøg, på trøstere uden at finde. De gav mig malurt at spise og slukkede min tørst med eddike. Herre, vi beder dig, lad det ske, at denne gave, som frembæres for din majestæts øjne, må både opnå os hengivenhedens nåde og bringe os den evige salighedsfulde mål. Ved vor Herre Jesus Kristus, din Søn, som er dig lever og regerer i Helligåndens enhed, en sand Gud, i alle evigheders evighed. Amen. Herre, vær med eder. Og med din ånd. Opløft eders hjerter. Vi løfter dem til Herren. Lad os takke Herren vor Gud. Det er værdigt og ret. Sandelig det er værdigt og ret, tilbørligt og også til frelse, at vi altid og alle vegne takker dig, hellige Herre, almægtige Fader, evige Gud. Du som på korsets træ har grundlagt menneskeslægtens frelse, at der hvor døden begyndte, derfra skulle livet genopstå. Og at han, som sejrede på træet, han skulle på træet besejres ved Kristus, vor Herre. Ved ham lover englen din majestæt, ved ham tilbeder herskerne, skælver magterne, himlen og himlens kræfter, og de særlige serafer priser har det enstemmige jubel. Med deres røster byder du også vore og forene sig i det, vi med ydmyg bekendelse siger. Hellig, hellig, hellig er Herren, Gud den almægtige. Himlen og jorden er fuld af din herlighed, hosianna i det højeste. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn, hosianna i det højeste. Dig, vildeste Fader, beder og bønfalder vi ydmygt. Ved Jesus Kristus, din Søn, vor Herre, og i samfund med den velsignede Guds moder, Jomfru Maria, til lige med dine salige apostle og martyrer, den salige Ansgar, Nordens apostel, den salige Knud, Danmarks konge og martyr, den salige Thomas Kingo, samt alle hellige. Herre, dette offer tager du noget imod som en tjeneste af os og hele din familie.
og værdige til at gøre det i alle måder velsignet, stadfæstet, gyldigt, åndeligt og velbehageligt, at det for os og vores din elskede søns, vor Herres Jesu Kristi name og blod. Han, som i den nat, da han blev forrådt, tog brødet, takkede og brød det, gav sine disciple det og sagde, tag dette og æd det, det er mit legeme, som gives for eder, gør dette til min ihukommelse. Lige så tog han også kalken efter aftensmåltidet, takkede, gav den den og sagde, drik alle her af, denne kalk er den nye pagt i mit blod, som udbydes for eder og for mange til syndernes forladelse. Gør denne så ofte, som I drikker det, til min ihukommelse. Derfor er der i de vigtige tjenere til lirene de kældige folk, bringer til en hukommelse Kristi, min søns og herres salige lidelse, men også hans opstandelse fra de døde samt herlige himmelfar, fremværer vi for din ophøjede majestæt af dine gaver, et rent offer, et helligt offer, et lydefrit offer, det evige livs hellige brød og den uforkrænkelige frelseskalk. Værdigvis at skue ned herpå med et mildt og nådigt blik, og at modtage det, som du i nåde modtog din retfærdige tjener Abels gaver, og vores stamfader Abrahams offer, og hvad den ypperste præst Melkisedek frembar for dig, et helligt offer, en lydefri offergave. Vi beder dig ydmygt, almægtige Gud, byd, at denne må frembæres ved din hellige engels hånd på dit alter i det høje for din guddomsherligheds åsyn, at vi, som anser ved delagtighed i dette alvor modtager din søns højhellige lægeme og blod, må fyldes med al himmels velsignelse og nåde ved samme Jesus Kristus, vor Herre. Ved ham og med ham og i ham tilkommer dig, Gud Fader, den almægtige, i Helligåndens enhed, al ære og herlighed i alle evigheders evighed. Amen. Lad os alle bede, som vor Herre Jesus Kristus selv har lært os, lover vi at sige. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Herre Jesus Kristus, du som sagde til dine apostle, min fred efterlader jeg æder, min fred giver jeg æder. Se til vores synder med til din kirkes tro, og værdigt efter din vilje at skabe hende fuldkommen enhed og fred. Du som lever og regerer Gud i al evighed. Amen. Herrens fred lever altid med æder. Guds lam, som borttager verdens synder, forbarm dig over os. Guds lam, som borttager verdens synder, forbarm dig over os. Guds lam, som borttager verdens synder, giv os din fred.
Se det Guds lam, som borttager verdens synder. Herre, jeg er ikke værdig til, at du skal gå ind under mit tag, men sig blot et ord, så bliver min sjæl helbredt. Det er Jesu Kristi læge. Det er Jesu Kristi blod. Amen. Fred vær med jer. Amen. Det er Jesu Kristi læge. Det er Jesu Kristi blod. Den korsfæstede, men igen opstandne frelser, vor Herre Jesus Kristus, som har givet os sit hellige legeme og blod, hvormed han nu har gjort fyldest for alle vores synder. Han styrker og opholder os derved en sand tro til det evige liv. Fred vær med eder. Amen i Jesu navn. Amen. Fader, hvis denne kald ikke kan gå mig forbi, uden at jeg skal drikke den, der sker din vilje. Herren være med eder. Og med din. Lad os alle bede. Herre, lad dette mysteriums virkning både vores synder udslettes og vores retfærdige ønsker opfyldes. Ved vor Herre Jesus Kristus, din søn, som er dig lever og giver i Helligåndens enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Herren vær med eder. Og med din. Lad os takke og love Herren. Herren vær tak og lov. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Herren vær med jer. Og med din. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Gud vær lovet for sit glædelige budskab. Da de nærmede sig Jerusalem og kom til Betfage ved Oliebjerget, sendte Jesus to disciple afsted og sagde til dem, gå ind i landsbyen heroverfor, og I vil straks finde et æsel, som står bundet med sit føl. Løs dem og kom med dem, og hvis nogen spørger jer om noget, skal I svare, Herren har brug for dem, men vil straks sende dem tilbage. Det skete for, at det skulle opfyldes, som er talt ved profeten, der siger, sig til Sions datter, se din konge kommer til dig, sagtmodig, ridende på et æsel og på et trækdyrs føl.
Disciplene gik hen og gjorde, som Jesus havde pålagt dem. De kom med æslet og føllet og lagde deres kappe på dem, og han satte sig derpå. Den store folkeskare bredte deres kapper ud på vejen, andre skar grene af træerne og strøede dem på vejen. Og skarne, som gik foran ham, og de, der fulgte efter, råbte, Hosianna, Davids søn, velsignet være han, som kommer i Herrens navn, Hosianna i det højeste. Gud skal takke og lov.